Tillykke med finalpladsen. Hvordan føles det at sparke det afgørende straffespark ind? Det var ret intens. Der var god stemning fra begge sider, fra både deres og vores skole. Så det var rimelig hektisk, og det var godt, jeg fik scoret. Var det fortjent i vandet? Det kan man altså diskutere. Altså, vi havde mange chancer, de havde mange chancer. Kampen blev 0-0. Jeg ved ikke, man kan ikke sige, om det var fortjent eller ufortjent. Vi spillede begge en god kamp. Så til at komme i finalen. Det bliver super fedt.